Hvis du ikke har opdaget det endnu, så skal hele Danmarks astronaut tilbage til rummet i 2023. Med sig i bagagen skal han have sådan nogle her, så han kan komme sted hen som de her, altså virtuelt, hvilket kan være en stor hjælp, hvis vi skal herhen. Se med og blive klogere på, hvordan VR skal hjælpe astronauter, når vi skal udforske længere og længere ud i universet. Livet på den internationale rumstation er ikke helt så glamorøst, som vi civile måske forestiller os. Det er et larmende og lugtende sted, hvor du er fanget i et metalrør med de samme mennesker døgnet rundt. Du kan kun tale med din familie én gang om ugen. Du skal arbejde hele tiden, og det er ikke til at få en god nattesøvn. Til gengæld får du en fantastisk 360-graders udsigt over jorden. Så det er jo altid noget. Men selv udsigten til vores smukke blå planet bliver hverdag på et tidspunkt. Og rumstationen er mildt sagt ikke et stimulerende miljø. Det går, hvis du som Andreas Mogensen er en psykologisk stærk astronaut, som kun skal være på rumstationen i et halvt år. Men hvad med endnu længere ophold i rummet, hvor hjemveen kun bliver hårdere? En løsning kunne være VR-briller. Det kunne give astronauterne en mental pause ved at transportere den virtuelt tilbage til jorden. Måske en gåtur i skoven, stranden, eller måske en optagelse af deres børn, der leger. Men hvorfor lige VR? Forsøget er et samarbejde mellem DTU Space og Danish Aerospace Company. Her kan de trække på gode erfaringer fra jorden, hvor teknologien ser lovende ud i forhold til psykologiske behandlinger. VR kan nemlig skabe oplevelsen af at være et andet sted. Oplevelserne er virkelighedstro, men du er samtidig bevidst om, at din krop ikke har forladt din stue. Okay. Per Tras Ørskov, som vi har talt med til den her video, bruger netop den effekt i sin forskning i VR, hvor han bruger det til at behandle social angst. Det sker i kombination med kognitiv adfærdsterapi, hvor VR gør det muligt at opsøge og træne potentielt angstfyldte situationer, uden rigtigt at gøre det. For eksempel at holde en præsentation, eller sidde på en offentlig bænk. Teknologien kan bruges til at skabe oplevelser, som ellers ville være svære eller umulige at udføre i virkeligheden. For eksempel at købe en liter mælk igen og igen og igen, uden at det bliver akavet. Baseret på målinger af puls og svedrespons, kan der skrues op og ned for angstniveauet i VR-oplevelsen, alt efter behov. Målet er at skræddersy terapien på en måde, som ellers ville være svær i det virkelige liv. Det er alle de styrker ved VR, som Andreas Mogensen nu skal teste i rummet. I stedet for angst skal de dog her hjælpe astronauterne med at undgå stress på deres ekstremt stressende arbejdsplads. Med VR er de ikke længere begrænset af de kolde og sterile omgivelser på rumstationen. Så Andreas Mogensen får nogle særlige VR-briller, hvor han selv udvælger nogle VR-oplevelser, som han tror kan virke særligt afstressende for lige præcis ham. Forsøget skal se på, om VR-oplevelserne overhovedet virker afstressende. Men det er stadig et åbent spørgsmål, om VR-briller overhovedet fungerer ordentligt i rummet. Problemet har indtil nu været, at de mest populære VR-briller har sensorer, som bruger jordens tyngdekraft for at finde ud af, hvad der er op og ned i den virtuelle verden. Det er logisk nok lidt svært at gøre i rummet, hvor VR fører til søsyge i stedet for afslapning. Løsningen kommer fra rutsjebaner. Forlystelsesparker er nemlig begyndt at kombinere deres rutsjebaner med VR-oplevelser. Det kræver dog, at den virtuelle verden og den virkelige verden bliver synkroniseret for at undgå mere opkast end strengt nødvendigt. Ved at sætte VR-controlleren fast på vognen, kan de indbyggede kamera i headsettet bare se på controlleren for at holde styr på, hvad der er op og ned. Sæt en VR-controller fast på rumstationen, og så kan astronauterne forhåbentlig hygge sig i den virtuelle verden, uden at blive søsyge. Det her handler i virkeligheden om et ret simpelt problem. Rumstationen er designet til at hjælpe mennesker med at overleve i et miljø, som er helt ekstremt uegnet til mennesker. Men ren overlevelse er ikke nok, hvis vi skal videre ud i vores solsystem og faktisk trives i rummet. Efterhånden, som I får mere viden om, hvordan VR kan hjælpe astronauter, kan det jo også være med til at inspirere forskningen nede på jorden i, hvordan VR kan afhjælpe stress og angst.
så forhåbentlig kan stressniveauet falde i hele vores solsystem. Tak fordi du så med. Vi ved godt, at vi ikke selv rumrejser særlig godt i den her video. Men hvis du alligevel drømmer om en tur til rummet i en nær fremtid, så kan du se vores video om rumturisme.